Malling-virksomheden Jysk Emblemfabrik har netop haft 130 års fødselsdag. Firmaet er i dag ledet af administrerende direktør Stig Helstern og direktør Hanne Hørup. Det betød, at Malling havde rejst flagene i byen. Firmaet fik stor omtale i medierne, da alle medarbejderne blev inviteret på tur til Thailand. Vi talte med administrerende direktør Stig Helstern. Der ligger jo nogle forventninger fra ens familie om, hvordan det skal gå. Og der ligger også et lidt pres på, hvordan skal vi få den her virksomhed til at vokse. Det ville jo være kedeligt, at jeg var den sidste, der lukkede og slukket. Men det er jo okay, vil jeg sige. Men grundlaget, det var jo det andet i sin tid. Det var guldsmed, sølvsmed og juvelerbutik. Og så kom emblemer og uniformstilbehør til. Det kom efter. Nå, jeg troede, det startede. Nej. Sådan var det ikke. Ja. Nej, det var smykkerne, der startede. Så kom der busmønter, vand- og gasmønter, spillemønter. Så kom forsvaret til med militære artikler, uniformstilbehør. Det vi kalder spænder, beslag og medaljer. Og efterfølgende har vi så gået ind og kastet os over branchen for sportspræmier. Og så har vi så stille og roligt udvidet sortimentet. Fabrikken var i dagens anledning indrettet til at modtage dagens gæster. Det er lidt udvalg. Vi har jo firmagaver, og det er jo snart jul, så vi har nogle julegavepakker også, som vi viser her, også i dagens anledning. Og vi kan prøve at gå videre. Så har vi jo så herude, også i dagens anledning, sat en lille pølsevogn op fra Fanny Possen, verdens mest berejste pølsevogn. Vi også godt vil støtte et godt formål, i stedet for bare at købe mad op i den lokale brugs. Ja, den er ret historisk. Den har været hele verden rundt. Og der har været både der præsident og statsminister, som har stået og spist ven, for ikke at tale om en masse fodboldlegender og andre kendisser. Borgmester Jakob Bundsgaard var forhindret i at komme, men det er ikke noget problem. Vi sender en videohilsen i dagens anledning. Et kæmpestort tillykke med 130 års jubilæet. Jeg er stolt over, at vi i Aarhus har kunne huske jer i så mange år. Byen og jeg som borgmester sætter rigtig meget pris på, det er, at I ikke alene er en virksomhed, som skaber gode arbejdspladser, omsætning og aktivitet, men også personligt kaster I jer ind i udviklingen af Aarhus, deltager aktivt som sponsor i Aarhus Fest, du deltager meget aktivt i byens liv. Det sætter jeg rigtig stor pris på, og derfor skal I have et kæmpe stort tillykke. Jeg vil gerne have været der i dag. Jeg sidder desværre fast i forhandlinger i København, så jeg håber, at I får en rigtig fest i dag. I fabrikshallen fik vi lige et kig på den sidste nye teknologi. Det er jo ikke kun pokaler, nu kan jeg jo se. Nu er der mange nye ting, og jeg kan se, nu står der en maskine her og kører. Det er garanteret, fordi du vil fortælle mig om et eller andet nyt. Det har du faktisk ret i. Det er en digital trykmaskine, og den trykker simpelthen digitalt ovenpå alt, hvad der hedder plast og metal og alle mulige forskellige materialer. Så vi kan trykke kuglepenne, vi kan trykke emblemer til vores pokaler. Det er det, der er ved at blive trykt her i øjeblikket til Grindsted Go-Kart. Vi kan trykke vores egne emblemer i dag, i stedet for at sende til Tøsken. Så vi gør i det faktisk, at vi insourcer, i stedet for at outsource. Vi prøver på at gå lidt imod strømmen. Og her må man ellers ikke komme ind. Men vi fik et kig på en hylde med over 1000 pokaler. De gode gamle pokaler har vi selvfølgelig stadigvæk. Og alt det, der står her, det er faktisk nogle restpartier fra sidste års produktion, og det kan være nogle anden sorteringspokaler også. Det er pokaler, som vi sælger på udsalg, hvor du kan få en pokal til halv pris, eller du kan få en meget større pokal til en lille pris. Det var da helt vildt. Det her er bare en røg del af det. Altså nu kunne jeg være fristet til at spørge dig, Stig, i anledning af de 130 år, hvor mange pokaler tror du, der er lavet herude på Jysk Emblemfabrik i de 130 år? Du burde jo have tallet. Ja, jeg burde have tallet sådan her, ikke? Nej, det har jeg ikke. Og der er også nogle tal, som vi holder for os selv. Det er lidt konkurrencemæssigt, men jeg kan bare sige dig, det er meget, meget stort tal. Ja, det kunne jeg forestille mig. Du er næsten på forsiden af aviserne. Mm. Hvorfor er du det? Ja, de må jo synes, de har noget, at vi har et vigtigt budskab at komme frem med. Men vi har jo i forbindelse med vores 130 års jubilæum valgt at sige til vores medarbejdere, at vi synes, at vi skal tage en tur sammen. Vi skal have en rystetur sammen, hvor vi kommer lidt tættere på hinanden, hvor vi kommer ud og ser noget produktion,
hvor vi ser, hvordan tingene bliver produceret, hvor vores medarbejdere får en større forståelse for, hvorfor bliver det lavet på den her måde? Hvorfor kan det være sådan? Jamen, det er fordi, de sidder med det i hånden. Rigtig mange af vores ting er jo håndarbejde. Det vil vi gerne vise vores medarbejdere, og så er det jo en unik mulighed for at sige, jamen, nu fejrer vi 130 års jubilæum, så tager vi alle sammen til Thailand.